Hej. Nu skal jeg se, hvordan man laver noget. Jeg kommer lige her. Se. Men i dag skal jeg lære lidt omkring popcornkerne. Hvordan de sådan popper, og hvordan sådan en stor spring i luften. Ting kører ind i det. Se, kig her. Nu har vi det her. Den her popcornkerne. Så skal vi nemlig have det rigtige. Og så skal vi faktisk holde den her i hænderne varmt. Og så bliver det faktisk til popcorn. Så ja, vi ses.